Velkommen til Vandel Go Kart. Du skal nu se en informationsvideo, som fortæller om vores karter, bane og regler, som skal overholdes. Det er vigtigt, at du følger godt med, da det jo trods alt er din egen og andres sikkerhed, det drejer sig om. Har du spørgsmål efter videoen, er du meget velkommen til at kontakte personalet. Pedalen til højre er speederen. Denne får go-karten til at køre fremad. Pedalen til venstre er bremsen, som får go-karten til at stoppe. Det er ikke tilladt at bruge begge pedaler på samme tid, da dette vil få motoren og bremsen til at overophede. Hold altid begge hænder på rattet under kørsel, og sørg for, at du let kan nå begge pedaler. Hjelmen skal, af sikkerhedsmæssige årsager, altid være spændt under kørsel. Visiret skal være lukket under kørsel. Du kan lade dette stå en lille smule åbent for at undgå, at det dukker, eller lukke visiret helt. Det er ikke tilladt at køre med løshængende beklædning, som f.eks. halsteklæde under kørsel. Ligeledes skal langt hår sættes op før kørsel. Alkohol og motorsport hører ikke sammen. Hos os gælder lovgivningens regler for kørsel under alkoholpåvirkning i trafikken. Vi har nogle grundregler, som skal overholdes på banen. Overholdes reglerne ikke, har vi mulighed for at give sort flag eller at drosle din kart via fjernbetjening. Grønt flag betyder i motorsport, at du må køre. Orange blink og gul flag, at der er fare forud og at du skal være opmærksom. Orange blink tændes, hvis en go-kart er snurret rundt og holder på tværs af banen i den sektion, du kommer til. Sæt farten ned og orienter dig fremad. Overhaling i sektionen er ikke tilladt. Det er strengt forbudt bevidst at påkøre en anden go-kart. Dette straffes øjeblikkeligt med sort flag. Man må ikke bevidst spærre for bagfra kommende karter. Kig fremad og hold din egen bane. Når du kommer til et sving, bør du altid holde dig i modsatte side for at åbne svinget så meget som muligt op. Afpas hastigheden for at undgå udskridning. På skærmen efter videoen kan du se, hvilket nummer go-kart du skal køre i. Dette er angivet i øverste højre hjørne af dit billede. Når personalet har givet lov, forlades pitten stille og roligt, med god afstand til forankørende. Når det røde lys tændes, køres langsomt i pit. Farten i pitten skal være god tempo. Føler du dig usikker på noget eller har spørgsmål før kørsel, kontakt da endelig personalet. Sidst, men ikke mindst, kør på dit eget niveau og have en rigtig god tur.